Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Fædre og sønner kan være en sprængfarlig cocktail, men i Niels og Rasmus Helve Petersens tilfælde er der tale om et ualmindeligt tæt og fortroligt forhold. De ligner ikke bare hinanden og ydre, men deler også sind og en fælles interesse for fodbold og mad. Det er en fornøjelse. Altså, det er jo ofte, at vi så i weekendens løb, så improviserer vi, at vi løber sammen til aftensmaden. Det gjorde vi sidste uge i søndags. Og det er jo noget, der bliver organiseret. Vi ringer sammen i fjertiden, når vi har noget mad her, har I noget, og så kommer I med en forret, og så pludselig så har vi organiseret det. Det går meget nemt. Det er sådan uproblematisk. Kan I sige noget slemt? Nej. Ikke til pressen. Kan I sige noget drivende, noget drivagtigt om hinanden, så noget et eller andet? Hvor... Ikke når pressen er til stede. Men de kender dem også lidt. Det er jo det, der er problemet. Nej, jeg kan faktisk ikke sige noget. Ah, vi har jo en masse, vi går og driller hinanden. Ja, vi kan samtidig. Altså, det er jo, skal jo ikke sådan noget søv i væg. Altså, det kan jeg ikke. Jeg er meget for mit finger. Okay, det kan du godt. Ja, bedre. Ja. En god for i opdag. Men der er noget med Rasmus' mad, ved jeg, som du ikke er helt enig i. Han overdoserer samtidig eksotiske krydderier. Med eksotiske krydderier, der snakker han om alt andet end persille. Så som ingefær, citrongræs, chili og... Og chili er ikke så galt. Så kan man bare ikke smage noget af maden. Ja, da du ikke kan lide noget af maden, så er det ja. Hvad er det bedste, I kan sige om hinanden? Jeg synes, det bedste, jeg kan sige om Rasmus, det er, at han er en rigtig god dreng. Og en, som også kan tænke sig om. Vi har det jo simpelthen meget let sammen. Det er intuitivt meget let at være sammen. Vi er simpelthen gode venner. Det er trygt og godt og betingelsesløst. Alt er godt. Bruger du ham som spindoktor nogle gange? Nej, det gør jeg ikke. Men vi snakker politik sammen. Og så kan vi nogle gange ved fælles hjælp finde ud af, hvordan man skal spille en sag. Og det er jo ikke spind på den måde. Det er mere strategisk analyse. Det gør vi. Både på telefonen og når vi ved. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.